Hej, jeg hedder Michael Lyngby. I dag er vi taget til Frederikshavn, hvor vi skal hjælpe her på Kattegat-siloen med at få anlægbehandlet deres facader. Og vi skal bruge liftbil hernede, en 60 meter lift. Det er en høj bygning, så vi skal selvfølgelig pudse vores vinduer bagefter. Det er sådan en service, vi laver, kan man sige, når vi er oppe i højden i forvejen. Jamen så laver vi selvfølgelig vores arbejde færdigt. Vi har gentagne gange arbejdet sammen med Michael fra Elbekæmperen om behandling af facaderne på Kattegat-silo. Det er en ren fornøjelse at arbejde sammen med Michael. Han sørger for alt og forbereder alt. Han tager selv kontakt til havnen, hvis der er nogle ting, der skal flyttes, så han kan komme til med liften. Ja, det er en ren fornøjelse at arbejde sammen med Michael.